Lisa, lad mig være. Kuvøsiker. Ja, det er fint. Jeg optager. Kuvøsiker. Hej så. Ja, godt. Velkommen til Lyngby Landbrugsskole på Udblå. Hvad helvede, du må ikke have fritidsdrænker i dag. Jeg kan selv hvad jeg ikke har det. Ej, nu må I lige støtte mig en gang. Nej, der er du. Hej så. Du har sovnet. Ej, nej. Jo. Nej. Det er ikke i bud. Jo, den er. Ej. Vi skal have en øl til. Du skal bare løbe lidt lige derhen af. Vi skal have en øl til. Løb så lige som muligt, hans bussen. Nej, vi skal have en øl. Det går meget godt til dig. Vi større den der. Hjem.